Oh, wow. Skal vi ud på landevejen? Nu er der jo filmer, man. Fuck på nederen også. Ja, Nico, filmer jeg overhovedet? Fucking gratulerer. Hvad så? Kan ikke have olie? Safe. Ja. Tror jeg. Så kommer han i hvert fald ikke langt. Det er også bare, hvis Emil han tager vegan, så han er først om 100 år. Ja, hallo, ring til Emil og spørg, hvor han er. Første hug. Han kan noget. Røg! Hvordan er det, hun kigger på os? Hallo boys, hun ringer til Pansen. Fuck sake. Hvor fanden skal vi så køre hen? Det var ikke Pansen, de har kørt videre. Ja.
Jeg har ikke bimmet hele vejen.